Vi får den største procentdel af vores energi fra fossile brændstoffer, altså fra olie, kul og gas. Disse stoffer er der ikke uanede mængder af, og samtidig forurener de vores fælles jord, blandt andet er de skyld i drivhuseffekten. Derfor er vi nødt til at finde på miljørigtige alternativer til at fremstille energi, da vi alle er afhængige af det. En af disse alternativer kunne være solenergi, og det vil vi gerne fortælle lidt mere om. Der er mange, der tror, at solceller og solfanger er det samme, men det er det ikke. Solceller er en slags dioder, som opfanger solens energi og omdanner den til strøm, og solfanger bruger solens energi til at varme vand, der cirkulerer i nogle sorte rør. Vandet bliver blandt andet brugt til at opvarme huse og til det varme vand i husene. Vi har lavet vores egen solfanger, fordi vi vil undersøge, hvorfor solfangernes rør er sorte, og hvordan det påvirker temperaturen. Vi startede med at opstille 3 glas med lige meget vand i. Så klistrede vi en lap sort plastik på ydersiden af det ene glas. 2 af glasene, hvoraf det ene var det plastikdækkede, placerede vi foran en varmekilling som erstatning for solen. Det tredje blev stillet et stykke væk, så det ikke blev påvirket af varmekilden. Efter en halv time kunne vi se, at de 2 glas, der havde stået over for varmekilden, havde steget en del i temperatur og var fulgtes op i kurven hele vejen, mens den anden nærmest havde stået stille. Efter den halve time slukkede vi for varmekilden for at undersøge, hvordan de 2 glas holdt på varmen. Vi kunne se, at det plastikdækkede glas holdt bedre på varmen end det almindelige. Det viste os, at grunden til, at rørene er sorte i en solfanger, er fordi, at sort isolerer bedre på varmen. Fordelen ved at bruge solenergi er, at det er CO2-neutralt og at det er en vedvarende energikilde. Ulemperne er, at det er utroligt dyrt at fremstille så mange solceller og solfangere til at dække hele jordens energiforbrug, og at det økonomisk ikke kan betale sig før om rigtig mange år.